jeg hedder Monique, og jeg er 12 år gammel. Det fedeste ved det her, det har nok været at møde en masse mennesker, som har det samme interesse som en til. Hej, jeg hedder Olivia, jeg er 11 år, og jeg synes, det har været fedest at få nye venner. Hej, jeg hedder Una, jeg er 10 år, og det fedeste har været at møde en hel masse mennesker, der har den samme interesse som en til. Hej, jeg hedder Martelene, jeg er 10 år, og det fedeste ved i dag har været at møde så mange nye mennesker. Hej, jeg hedder Frederikke, og jeg er 11 år, og det fedeste har været at møde en masse nye mennesker, som har samme interesse som en selv. Hej, jeg er Cecilie, jeg er 10 år, og det fedeste den her aften har været, at man har mødt med mange nye mennesker. Hej, jeg hedder Olivia, jeg er 9 år, og det fedeste har nok været at møde nogle andre, som man ikke mødte stævnerne. Hej, jeg hedder Mia, jeg er 10 år gammel, og det fedeste ved i aften. Det var meget sjovt. Hej, jeg hedder Mia, jeg er 11 år gammel. Det sjoveste ved den her aften, det er nok at være sammen med en masse, man ikke kender. Hej, jeg hedder Marie-Louise, jeg er 9 år. Marie-Louise har også haft en sjov aften.